regn og ny rute. Det er sommer lige nu, og vi har sat os lidt ind i skyggen, inden vi kører til Laodikea. Fordi vi har nemlig fået et spørgsmål fra Søren, der skriver: jeg er blevet kristen for nylig og kan mærke, at Gud han gerne vil bruge mig i min hverdag og være en levende del af mit liv. Hvordan holder jeg mig egentlig lunken? Tak for spørgsmålet, Søren. Her kommer vores bud. Vi har selvfølgelig et par gode råd til dig, Søren. Det første er, hold op med at bede. Altså den her snak med Gud, det er en dårlig idé. Og så det der med lovsang. Drop det, både på Spotify og live eller i badet. Lad være med at synge til Gud. Så skal du også lade være med at være alt for praktisk, når du møder mennesker. Altså det her med at agere kærligt, det holder ikke rigtigt. Og det er okay at eje en bibel, men kun hvis den er på hylden med lynlåsen lynet i. Er du i problemer i dagligdagen, så hold igen med at spørge Gud om hjælp. Spørg heller din bankrådgiver, din psykolog eller hvis du er hos bageren. De kan sagtens have nogle gode råd til dig. Og skal der laves rigtig store planer, så tænk dem selv helt fra bunden. Lad være med at starte på et eller andet fundament fra en gammel mellemøstlig region. Så skal du også holde dig langt væk fra naturen, og du skal lade være med at lade dig inspirere af skaberværket. Og hvis du ikke helt kan holde dig fra kirke, så kig i hvert fald væk fra korset og det offer, som Jesus gjorde. Det er svært at holde sig sådan rigtig lunken, når man ser på det. Skru ned for tilgivelse. Og hvis Gud arbejder med dig, så giv op på forhånd, hvis han bliver prikket til. Så er det bare vigtigt, at du tænker sådan nogle sætninger som: det nytter alligevel ikke noget, eller jeg kan jo ikke, eller satan er stærkere, eller sådan nogle ting. Så skal du altså også stoppe med at takke i en uendelighed. Tak for mad og for alle de gaver, du får. Nogle gange så skal du bare lige læne dig lidt tilbage og bare nyde alt det, du får givet. Og det der med daglig omvendelse, det er altså en rigtig dårlig vej at gå ned af, hvis du gerne vil være lunken. Hold i stedet fast ved, at du jo er døbt og konfirmeret og frelst af noget, alene alt det der. En gang for alle, der er styr på dit trosliv. Så skal du også blive bedre til at dømme andre. Du skal lade være med at prøve at forstå andre kristne. Men døm dem heller ude som dårlige kristne, hvis der bare er den mindste form for uenighed. Skulle det ske, at Helligånden alligevel prøver at prikke til dig, jamen så hold stadig fast i, at det kun er gennem Bibelen, at Gud han kan tale i dag. Og hold så i øvrigt Bibelen på hylden. Hvis du er lidt bange også sådan, som person, så lad være med at dele din tro med nogen. Folk de gider ikke den halve pakke, de vil altså have den kæmpe store pakke. Ja, al apologetik skulle du kunne gøre rede for. Hvis Gud han har på en eller anden måde været trofast i dit liv, været med dig i svære tider, så prøv at glem det. Hvis du har det stående i en dagbog, så smid den ud. Hvis du på et tidspunkt er kommet til at dele din tro med andre, er der selvfølgelig ikke noget, du kan gøre ved det. Det kan være, at de kan huske det. Men lad være med det fremadrettet. Lad være med at dele dit vidensbyrd om, hvor trofast Gud han er i forhold til dig. Ja. Og vi har et enkelt råd til sidst, som vi synes fungerer ret godt. Og det er altså, hvis du bliver lidt for overophedet som kristen, så find lige en pose isterninger og smid op over nakken eller op på panden, så du lige kan komme ned på den rette temperatur igen. Ja, og det var alt for nu. Vi vil videre til Laodikea, og vi håber, at du kan holde dig rigtig lunken her i sommer. Og det er jo sådan omkring de 21 grader, der er den reelle temperatur. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej. Det beregner en ny rute.